Jeg filmer! Kom nu, hiv! Og det er den farlige Frederik! Frederik bagsving! Giv den lige. Kør for helvede! Er du sikker på, at det ikke bare... Kom lige vent. I sikkerheds skyld, så holder jeg her, hvis det er, den springer. Er du sikker på, at det ikke bare... Det er det ikke. Det er det ikke, det er true, det er. Det er en kæmpe kraft, det. Må jeg se på det? Den er der! Kom af, den er kom af! Ej, fuck, den er stor! Nicolaj, hvad fanden er for et lort, I giver? Hvordan får man ned? Lad den være der, det er godt, nej, lad den være der. Ellers så er det sådan, at den kan fight feedback. Fuck, den er gik! Den er mega, mand! Ja. Jeg er klar her, sådan her, Anne. Her, bare læg stangen, bare læg. Det er sgu da sådan en, man ikke må samle op. Nej, men fuck, den er stor. Det er sådan en, man ikke må samle op. Nej, det er det ikke, den er på. Fuck, den er kæmpe. Nej! Nej! Det er kraft! Nej! Han fangede den! Han fangede den! Ja.